Hej alle sammen. Normalt, når jeg fortæller historier fra Syrien, så er det næsten altid nogle rigtig negative historier om ting, der er blevet ødelagt, ting, der er blevet smadret, folk, der er blevet slået ihjel. Men nu prøver vi altså også at fortælle en positiv historie, for der sker små, gode ting her i landet også. Og lige nu der står vi i en by, der hedder Homs, og den har altså været mange steder i hvert fald meget, meget ødelagt. Men nu har der været fred her i den her by et stykke tid, og nu er folk lige så langsomt begyndt at vende tilbage. For eksempel, prøv at se butikken her. Den er lige åbnet. Og hvis man kigger ved siden af, så kan man godt se, at tingene de er ret ødelagt. Men der er nogle mennesker, der er på vej tilbage, og det er altså rigtig, rigtig godt at opleve. Og vi vil prøve at tage lidt mere rundt i byen her, for at vise jer, hvordan det ser ud. Sidst, at jeg var her i Homs, der var der er ikke et øje simpelthen i de her bombede kvarterer. Altså det var ligesom at gå rundt i en spøgelsesby, og meget underligt, fordi man ved, hvor meget larm der har været for dyttende biler, folk, der handler og prutter om prisen, børn, der leger osv. Ikke? Og så går i sådan en by, hvor der er fuldstændig stille, og nu er lyden lige så langsomt tilbage igen. Se pigen, der står deroppe. I think so. Huh? I thought that you would like it. Yeah, but it's a very good story. I agree with you. Assalamu alaikum. يعطيك العافية خالد، كيفك؟ شو أخبارك؟ في مجال نحكي معك كلمتين؟ Det kan man ikke. خالد إمتى رجعتوا؟ Nærmest ikke bo i det her. Jeg har rejst meget i Syrien, og jeg synes, at jeg har set ting, der bliver nedbrudt og nedbrudt og nedbrudt. Og nu ser vi altså ting blive genopbygget i det helt små. Men det er sjældent, at jeg fortæller positive historier fra Syrien, så det gør mig lidt glad. Prøv at se det hjem, vi står i her. Det er endnu et hjem, der er helt smadret. Det er det i køkkenet. Taget mangler simpelthen. Det her det er et vaskerum, der mangler væggen. Vi kan prøve at gå længere ind. Så prøv at se her. Her står fotograf Rasmus Nielsen og filmer. Og det her det er familien, der er flyttet tilbage for 7 dage siden. De har boet et andet sted i Syrien, men i stedet for at flygte ud af landet, så har de altså valgt at flytte tilbage i det, der er tilbage i det hus, de selv har bygget. Taget mangler i øvrigt også. Så derfor er der utrolig vådt på gulvet, når man går her, fordi der regner ind. Det her det er dagligstuen. Der mangler væggen. De har dog stadigvæk deres klædeskab, eller hvad det er her. Og herinde ved siden af, ja, der er det lidt det samme. Hvis man prøver at gå helt herover, så prøv at kigge op i loftet. Der er et eller andet, der har ramt huset. Og så herover, der virker det som om, hvis man bare lige skubber på den der plade, ja, så ramler det hele sammen. Det har fået et ordentligt tryk, det her hus. Men nu vil de altså genopbygge det, familien her. De vil flytte ind permanent. Og hvordan hele det land her nogensinde skal blive genopbygget igen, det er svært at forstå. Men det har de altså sat sig for, den her familie. Og det må man dog alligevel have respekt for. En familie, der er så modig at turde vende hjem og gå i gang med at genopbygge på det her tidspunkt, hvor krigen slet ikke er slut endnu. Selvom at man går rundt i ruiner, og det ser vanvittigt ud det hele, så synes jeg, det har været en god dag, fordi det håb, jeg har oplevet hos mange folk, det har jeg simpelthen ikke oplevet i lang tid. Så det gør mig glad. Så vi har fået en vigtig historie hjem, synes jeg, men personligt, så har jeg også haft en god dag. Så en god dag i Homs.